Hej Simon. Vi har fået stillet den her opgave, hvor vi skal beskrive den overordnede udvikling i 1800-tallet i Danmark ved hjælp af et givet materiale. Det første spørgsmål det er, hvad vi kan udlede om 1800-tallet ved hjælp af disse statistikker. Og det første vi ser, det er, at industrien den vokser drastisk. Og vi kan også se, at befolkningstallet det vokser i byerne og bare generelt. Priserne på fødevarerne det begynder at falde, i det at industrien gør det nemmere at producere i større mængder. Og desuden så stiger eksporten til udlandet, og specielt til England, som er hovedimportøren. Her importeres enorme mængder af smør og bacon fra Danmark. I første omgang bliver der flere arbejdspladser i byerne, og folk flytter dertil. Efterhånden som arbejdspladserne bliver besat, søger folk mod Amerika i stedet, fordi byen bliver for dyr og for træng. Arbejdspladserne forsvinder på landet, da mange af bondens funktioner pludselig erstattes af maskiner. Dette kan blandt andet ses på denne graf, hvor de viser på x-aksen årstallet og på y-aksen antal personer, der udvandrer til Amerika. Og i starten, der stiger udvandringen af personer til Amerika meget, men i 1874, der falder det drastisk på grund af en økonomisk krise i Danmark. Og derefter, så får folk flere penge, og der er flere jobs, men de bliver så også besat, og derfor udvandrer folk igen mod Amerika for at finde lykken. Ja, og så har vi lavet nogle spørgsmål om, hvilke uklarheder, som ikke kan afklares ifølge den her statistik. Det første spørgsmål det er, hvorfor udvandrede folk til Amerika, og hvilket arbejde var attraktivt i byerne? Hvornår kom maskinerne til landbruget, og hvorfor falder udvandringen fra USA drastisk i 1874? Og vi har researchet lidt på internettet for at finde svar på de her spørgsmål, vi har stillet omkring uklarheder i teksterne. Og så har vi fundet ud af, at mange danskere rejste til USA for at få chancen for et helt nyt liv og et nyt arbejde. De havde mulighed for at skabe deres egen lykke i Amerika, og lovgivningen om billigt jord var en stor fristelse. Så op mod 300.000 danskere de rejste fra landet i perioden 1870 til 1908. De jobs, som var i byerne, var blandt meget fabriksarbejde. Produktionen på fabrikkerne blev effektiviseret, og man arbejdede i samlebånd. Derved havde hver eneste arbejder kun én funktion, og de skulle ikke kunne så meget, men var alligevel en del af det store maskineri. Med hensyn til maskiner, der kom til landet, så kom dampmaskinen til og hjalp i behandlingen af kornet. Selve høsten og lignende skulle stadig klares i hånden. Men efter krisen i 1870 begyndte man at oprette andelsmejerier, og her brugte man også maskiner til at effektivisere produktionen, så der forsvandt arbejdspladser på landet. Og til sidst skal vi undersøge, hvilke kildekritiske overvejelser, der efter vores mening er relevante. Vi synes, at det er relevant at undersøge, hvem der har lavet de her statistikker, og blandt andet, hvor mange man har spurgt. Det er også relevant at undersøge, hvor pålidelige statistikkerne er, og hvad man har været i stand til at undersøge på givende tidspunkt. Blandt andet har man ikke de samme muligheder, som man har den dag i dag, med henblik på transport og kontaktoplysninger, som for eksempel CPR-nummer. Derved er det også relevant at undersøge, hvem afsenderen på de 2 litterære kilder er, og hvad deres syn på industrialiseringen er. En anden relevant kildekritisk overvejelse er, hvad den generelle holdning den afspejler, og til sidst hvad billederne siger om samtiden.